Kat, hvem er det, du har taget med i dag? Jeg har taget Justin med fra Hollywood. Eller jeg savner ham. Men jeg får jo den store opbakning at skulle synge sammen med ham i det her år. Smyldig kampri. Justin Hopkins, og han bor simpelthen i L.A. Det er også derfor, han ikke er her lige nu. Men han kommer selvfølgelig, når der er pressemøde og prøver. Og altså, hvordan er det gået til, at du og Justin skal synge duet sammen i Dansk Melodi Grand Prix? Jamen, ja, hvordan gik det til? Jeg blev ringet op af pladeselskabet EMI, som jeg synes, at vi skulle lige rykke niveauet en ekstra tak op, og så spørger jeg, hvad mener I med det? Jamen, de vil gerne have mig til at synge den her sang, som er et fantastisk nummer, og de mente helt sikkert, at den kunne vinde. Og faktisk har Justin været med til at skrive nummeret, så derfor ville jeg bare rigtig gerne synge det sammen med ham. Og du har faktisk ikke mødt ham sådan ansigt til ansigt endnu. I har snakket sammen, og I har skypet sammen. Vi har skypet, ja. Vi har lært hinanden at kende i cyberspace nu, så nu er jeg meget, meget spændt på at møde ham her i næste uge, når han kommer. Og så kan du lære ham lidt om, hvordan det er at være med i Dansk Melodi Grand Prix, fordi det ved det du alt om, for du var faktisk med sidste år. Du er den eneste af årets deltagere, som har prøvet det før, det her med Grand Prix. Yes. Hele den der oplevelse sidste år, hvordan var det at være med i Grand Prix? Jamen det var meget større, end jeg havde forventet, og det gav mig sådan, sådan en personlig udvikling, eller hvad skal man sige. Altså jeg følte virkelig, at jeg fik bevist over for mig selv, og jamen, ikke mindst over for selvfølgelig dem, der kiggede, at jeg var det værd, som man kan sige sådan, ikke? Og så er det jo bare, altså, så elsker jeg jo bare at være en del af så stort og flot et show, og det vil jeg i hvert fald prøve at stikke igen i år. Og I nåede jo altså til en delt tredjeplads, men altså, var du alligevel sådan lidt ærgerlig over, at det ikke var dig, der skulle til Oslo? Nej, altså det var faktisk overhovedet ikke ærgerlig over det. Altså når jeg tænker tilbage, så er jeg måske jo, men det var bare så stor en oplevelse at være med, og faktisk at få så mange stemmer, at jeg skulle synge igen. Og plus, at jeg havde aldrig drømt om, jeg skulle være med i Melodi Grand Prix, så jeg tog det virkelig som en stor oplevelse, og for mig var momentet at stå på scenen, og at det blev taget godt imod, det var bare fedt. Så nej, jeg var faktisk overhovedet hverken skuffet eller ærgerlig. Jeg havde også et skide godt afterparty bagefter. så og nej. Det er også Og nu har du så fundet en anden til at udfylde Silas Holstes sko, nemlig vores ven, Justin. Og den sang, I skal synge, Black and Blue, kan du fortælle lidt mere om, hvad er det for en sang? Jamen, det er hvad jeg vil kalde powerpop. Altså det er storladen, faktisk sådan ret Melodi Grand Prix-agtig sang, men samtidig med, at den stadig er rocket, som både Justin og mine rødder er sådan, vi kommer fra rockmusikken. Så det er en storladen powerpop-ballade, men sådan med touch af rock. Og den 26. februar, der skal du på Grand Prix-scenen igen. Altså, hvordan tror du, det bliver den her gang? Nu har du jo prøvet det før. Er der sådan mindre pres på? Hvordan oplever du det? Jeg følte det jo overhovedet ikke som pres. Altså, jeg følte det virkelig som fest, og det jeg tror bare, det bliver en endnu større fest i år. Så jeg glæder mig rigtig meget.